se ham, den lækre fyr. Ja, vi skal lige have gjort os klar. Ja, det bliver vi altså simpelthen nødt til. Prøv lige at lade det dans, når vi skal vise. Nå ja, i morgen. Ja, er du klar? Ja. 1, 2, 3, I said, It's cold in here. There must be some trouble in the atmosphere. I said, burn. It's cold in here. There must be some trouble in the atmosphere. I said, oh, yo. Ice, ice, ice. Here we go. Oh, yo. Ice, ice, ice. Yeah. Do-do-do-do-do-do-do-do-do. Oh, Mickey, you're so fine, you blow my mind. Hey, Mickey, hey, Mickey, oh, Mickey, you're so fine, you're so... Hvad sker der? Tag lyset! Satan, lyset! Helvede, Hvad sker der? Hey, Mickey, hey, Mickey, oh, Mickey, you're so fine, you blow my mind. Hey, Mickey, hey, Mickey, Nej, nu kommer det igen! Hvad sker der? Tror du, nogen der så pis på os? Det er fandme sjovt. Nej, jeg kan simpelthen ikke have det her. Vi skal ned til de andre nu. Ja, jeg synes simpelthen, det er alt for ulækkert. Jeg har aldrig fået op med noget lignende. Nej, det er godt nok klamt, det her. Hvad var det? Hvad var det? Se! Hvad sker der, Sara? Jeg ved det ikke, så kom nu, vi skal... Nej, jeg gider ikke. Jeg kan se det. Jeg kan se det. Ud herfra! Vi kommer aldrig herfra. Hvor kommer vi? Jeg gider ikke mere. Så er det faktisk stop nu, så for helvede. Jeg gider ikke. Vi bliver hernede, til der er nogen, der kommer og finder os, vi gør. De skal nok komme for helvede, vi bliver her bare. Tag det roligt.